Hej, jeg vil gerne lige vise mit fyrværkeri. Vi starter med sådan en batteri her til Celsius. Der er så mange gram, der er. Der er. Skal vi se. Der 103,5 gram er der i. Og så har jeg fået 2 pakker heksehyl. Der er 50 heksehyl, og i et heksehyl er der 0,7 gram. Det er 35 gram i alle dem her. Og så kan det til, så bomberør. Jeg får snart mere. Og så har jeg faktisk også lige lavet 2 kanonslag. Nej, jeg har ikke lavet endnu, men jeg har i hvert fald nogle. Så, hej.